Nu skal vi til en film, der absolut ikke er hverken sød eller sjov. Sød. De ville gerne have, at jeg var med til at starte en ny tv-station, og den skulle hedde Kanal 2, det havde de fundet ud af. Og Otto havde fået sendetilladelsen, og jeg skulle være programdirektør. Så ved du det, Philip. Så ved jeg det. Det er måske ikke alle, der ved det, men en af årsagerne til, at vi overhovedet kan feste sammen her i aften, skyldes af en flok kreative rødder fik en brandgod idé. Det vil vi gerne fejre ved at sætte tempoet ned og spole tiden tilbage til den gang, det hele startede. Du er tunet ind på Københavns TV. Signal på din egen kanal. Ved I hvad? Må jeg lige have lov at lege dem her midt i aftenkaffen? De har sikkert sat ryggen i lænestolen for at blive underholdt. Jeg kan sige, at på Kanal 2, der sender de en sjov serie, nutidige nyheder, flimrende film eller nej. Og det er da meget morsomt, ikke sandt? Så jeg synes, du skulle skifte op på Kanal 2, i stedet for at sidde der som en træt tv-tumpe. Eller du er måske så træt, at du hellere vil gå i løg. Gab. 1, 2, 3, 4. Okay, så synger. Er der en, der synger Jordan var den store bjørn? Jordan var den store bjørn. Aller kom med noget for børn. Og kunne være havde tegnebogen klar. Bladene faldt næsegrus. Pludselig for plus. Og de lignede en meget høj cigar. Hvad vil du have at sige? Nu ser han ikke så meget ham der, men han er god til at male. Nej, for helvede, det går altså ikke med den her lorteparaply. Mor, de er her. Ja, godmorgen. Godmorgen. Godmorgen og velkommen. Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen. Ja, godmorgen og velkommen til Morgenflimmer. Klokken den er blevet 6, du er tunet ind på kanalen, og her sidder jeg. This is not FM radio. Tør den en gang til. This is not FM radio. Vi skal nu have nogle nyheder, og det er Nina Høgsberg, der er klar med det. Nedskæringen af HT-driften uundgåelige, det giver serviceforringelser. Jeg tror, at jeg er på. Hvad er nyt her? Giv mig et break. Jeg var hurtig snakker blandt, før de andre sagde knæk. Du kan bare sige nej og stop en halv, for når far liger af, det er som skrig fra en kald. Derhjemme, når du bader, er du sikkert fuld af rap, men når du står på en scene, er du nærmest lam. Nej, ved du hvad, Dan? Hold dig til vand. Hop nu bare hjem i bad og leg med din and. Det er sjovt. Jeg er rigtig ude at øve mig. Jeg har også fået nogle gode nogen deroppe fra. Ja, så er vi tilbage igen her efter Jan Henrik, og vi har fået vores tredje gæst i studiet denne morgen, og det er denne morgen Jesper Nygaard, vores læge. Man taler altid om kvinders onani. Ja. Hvorfor gør man det? Hvorfor taler man aldrig om manden? Fordi nu begynder hun igen at grine. Hvis de fører sig særligt, tror jeg. Det var utroligt. Lotte, jeg tror, du skal gå. Jeg kan ikke snakke seriøst sammen med dig. Nu begynder jeg også at grine. Der begynder de at foretage sådan nogle... Jeg tror også, jeg går. Jeg så Nygaard. Ja, det er meget mere alvorligt, end at man skal sidde og grine af det. Det er jo faktisk ikke... Jeg er ked af, at det endte sådan her, men alle er begyndt at grine. Hvad skal du have dagen til at gå med, når du er færdig med quiz? Ja, så skal jeg se Morgenflimmer. Hvilket land stammer dansen samba fra? Ja, det er jo de andre, der har karneval. Ja? Ja.
Med samba samba. Samba samba. Også med. Med det hele. Is. Ja. Jeg kan godt lide John og Ojo. Amen. Hvordan gik det i går? Godmorgen, ja, så er klokken allerede blevet 6. Og på onsdag, så bliver hun krævet fængslet. På onsdag, det er i morgen. Godt. Kan vi ikke få nogle sild til den sæt? Ej! Hvis vi laver nogle bevægelser med... Det kan være, at vi kan få en kommentar til det. Nej, den svinger ikke en meter. Sig noget sjovt til mig. Jo, der er noget galt med min øresnegl, tror jeg. Hvor lang er den, når du hiver den ud? Ja, det kan være meget lang. Shit! Kan holde døren for dem? Det var morgenflimmer. Puha. Nå, vi må videre, for Kanal 2 er jo blevet voksen. Det er ikke så længe siden det skete. En time før alle de andre. Kanal 2-rapporten. Skriv navnet på bagsiden af en... Her er dagens overskrifter. Så kører vi. Er I klar? Så er det nu. I på. Du skal... 2 sekunder. Ud. Farvel med dig. Hvad så? Nu skal vi høre en kvindestemme, som der ikke går 10 på desinet af. Så klokken 7 her er nyhederne. Undskyld, der er åbenbart lidt knas med teknikken her. Nej. Så derfor skal støtten til børnehotellet komme andre steder fra. Hvorfor griner du? Vi skal i gang med vores nytårstale. Tjener du? Gå nu bare ud, ikke? Gå nu bare ud. Alle børnene kiggede ind i komfuret, undtagen Knud, han kiggede ud. Hvad er det, du ser og siger? Har du røget hash eller sådan noget? Nej. Hvad? Hvor gammel er du? Hvad? Har du noget ID? Nej. Kom lige her en gang. Du må ikke. Ændret forretningsgangen i nogle af forretningerne. En gang til, hold nu kæft. Pik og patter, mand. Der kommer hun. Kom ned her. Hallo? Det, der er problemet, jeg har herinde, at der er nogen, der har stjålet Kurt Weils mikrofon. Og det er øvrigt med min store velsignelse, kan jeg så sige. Fordi hun er så dum at høre på. Fremtidens måde at sælge biler på i Danmark, ikke? Ja, det er ret svært. Jeg vil stå på fnis ved. Det er svært at sælge forholdene ud, så det er jo en alvorlig historie, den her. Nå. Ja, og man skal ikke gå op, hvis man lider af højdeskræk, for tårnet kan godt gynge lidt. Hvor Frelser Kirke, der er også knyttet en historie hertil. Den går på af Laurits Tattoo. Ja, jeg gør. Det er jo ikke nok med journalister og dygtige studieværter. Slet ikke nok. For at hele programmet kan fungere, skal der være producerassistenter. Jeg var så god. Ja, jeg er god, jeg er skidegod, for meget end alle de andre. Jeg hedder Rapper. Jeg var så god. Læg dig ned. Jeg ved, at jeg er herre, hammer fed. Han piller ved sig selv. Når jeg giver et skår, en gyngetur i mit dynevogn. Han piller også lidt. Jeg er lidt godt til mig, altid. Vi tager B, der er 10 sæk, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Men hvordan, du kan også bøje op og ned. Hvordan gør du det? Sådan. Sådan der, det er der ingen ben i.
Og herinde, der foregår en masse tak, skal du have. Er det rigtigt? Hvad hedder du? Ja, jeg hedder Jakob. Jeg er producer på det her. Jeg hedder Philip. Ja, det har jeg fundet ud af. Det er ret at møde dig. Vi har et ur, som biber hver 5. minut, og så trækker jeg min lille hånd frem og trykker på en knap, så sætter logo på oppe i hjørnet. Og så 10 sekunder efter, så trykker jeg på den igen, og så forsvinder logoet, og så skal jeg bare være parat 5 minutter efter igen. Og så skal Kanal 2 komme frem klart og tydeligt, med lidt omhyggelighed. Christian Lorenz er en skiderik. Det er det, jeg siger. Nej, men altså, de nye NG-biler er fandme ikke for gode. Det er etmandsholdet. Det her, det er Opel Larsens. TV2's etmandshold, ser vi her. Det er et seriøst indslag. Det handler om samfundsøkonomi, det her. Jeg tror, du skal flytte dig lidt, Martin. Normalt så vil man betragte det her som hjertet på Kanal 2. Men det er ikke helt rigtigt. Fordi at herude, der har vi et rum, vi kalder Das Boot. Sæt sammen! Hvad fanden er I? Soja, my lady. Mine damer og herrer. Hold on a second, going on. Machomanden Alex. Lidt af en tyr. I må ikke sige til nogen, at I har set ham. Han er faktisk meget hemmelig. Hvor fanden er han? Den dvætten jav, den dvætten jav. I dag er det hundens fødselsdag. Hele verden drejer rundt som en badebold i sol. La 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 i sol. Kaffe. Ikke nok kaffe. Aldrig nok kaffe. Det er fandme. Det er fandme. Og der er mand. Her på Kanal 2. Ud. Yes, velkommen her til fars lille bageø. Yes, det er meget dejligt, der er varmt. Og Ellie, kom ind og hils for alle de dejlige seere hjemme i Danmark. Yes, Ellie, ud, Ellie, ud. Ellie, ikke mere. Cut. Voi jos ne rapnavni apnivno nomnisna vai hai mo janga yesma. Ja, det her er en bussoldat, den brygger op i det nordjyske af nogle aarhusianer med lange arme. Vi skulle være klar med køgeindslaget, så vi stiller om. Vi stiller om. TV Ekstra holder et lille seerkonkurrence. Hvad er der egentlig, der gør en uppercut så dræbende? Jeg hedder Tino, vender plader og er lidt nervøs, for den kræfter sender ud til hver eneste tøs. Det var bare nogle af de 14 danser, som er på tørs på dansligeplade, som I lige har kunne kigge med. Ham skal vi møde om et ganske øjeblik. OTV med hygge. Hygge. Dag. Hej med OTV. Filme. Anders Kok, Jesper Kisser. Alt kan lade sig gøre. Ikke engang Kanal 2, altid Kanal 2. Er det ikke sådan, at man er mærket for livet? Når jeg sidder og ser fjernsyn, så sidder jeg tit og kigger rulletekster igennem, ikke? For lige at finde en Kanal 2'er, og det er der sgu altid. Det er jo ligegyldigt, hvor jeg kommer hen, så er der sgu altid en anden Kanal 2 person et eller andet sted. Ja, det er skide hyggeligt. Jeg er ensom. Min seng. Så er der kun at sige tilbage og sige tak for nu. Er der mere godt ej, for når månen bliver bleg, er det tid til at sige goodbye. Det signal på din egen kanal. Hvis man sætter folk til at lave det fjernsyn, som de brænder for, det fjernsyn, de allerhelst vil lave, så bliver det også det fedeste, frem for at man ligesom giver dem en bibel, og så siger, at det er købt, de kan lave det her efter den her protokol. Er du presset af prisernes himmelflugt og fristet af de mange hylder, så er det vist på tide at gøre som alle vi andre. Stjæl
Jeg ved, hvor hun skal hen nu. Sluk så for det apparat.